super, se os, og jeg er tilbage igen med en ny vlog, specielt til jer, og jeg har jo sangeren Jesper Harborg, så velkommen til dig. Tusind tak. Og i dag skal vi jo snakke lidt om noget, der kan irritere dig lidt. Mm-hmm. Og det er jo noget med nogle striber, eller måske mangel på striber. Det er mangel på striber. Ja, og hvad er det præcis, du mener der? Den gade, jeg bor i, der er parkering i gaden. Man kan også godt leje en garage. Ja. Men de bygninger, der er der i gaden, er bygget før der var ret mange biler. Okay. Så der er ikke nær nok garage, og der har ikke været nogen ledige i de 5 år, jeg har boet der. Okay. Så jeg er henvist til at parkere på gaden. Mm. Så er det så, at der mangler de her striber. Ja. Som ligesom markerer, hvor båsen er. Mm. Og folk parkerer jo med røv. Fordi så er der en halv bil imellem hver bil. Ja, ja, ja. Hvis nu de holdt op til hinanden, ja, ja, så kunne der være en tredjedel flere biler på samme plads. Det er. Så det ene, det er, at hvorfor fanden får kommunen ikke tegnet de streger der? Det kan da ikke være ret dyrt. Nej. Og det andet, det er, hvorfor fanden tænker folk så ikke om, når de parkerer? Nej. Og det er især, jeg vil sige, jeg kan næsten tilgive, hvis det er sådan på et langt stykke uden indkørsel og sådan noget, fordi man ved ikke, om det gav mening, da vedkommende lige placerede sig der. Det kunne godt være, at det lige var imellem 2 biler. Ja, ja, ja. Men dem, der holder sådan lige op til en indkørsel, men med, du ved, 2 meter fra, så kører der lige de 2 meter frem. Ja. Og så kan de næste komme derop. Ja, for den der. Ja. Det er da også irriterende. Det er det. Især når man skal, hvis man kommer hjem sent og træt og sulten og tistrængende. Og så skal man cirkulere i en halv time, før man finder et sted, man kan holde. Det duer ikke. Og så dagen efter, hvor parkerede jeg egentlig henne? Så ville jeg kørt rundt og rundt og rundt. Jeg har jo været 10 steder. Ja, ja, ja. Og hvor endte jeg med at være? Ja. Det. Ja. Parkere ordentligt. Har du set, hvor pænt jeg holder udenfor? Ja, det så jeg faktisk også. Ja. Ja, lige ned, altså lige. Fuldstændig snorlige, som om, at jeg havde brugt vatterpas. Ja. Altså jeg havde jo også, jeg har også en B-kalder, jeg parkerer i. Og jeg er jo egentlig heldig, der er rigtig meget plads ud til siden. Og vi er altså 2, der skal holde der. Okay. Men der er masser af plads til spidt. Okay. Men, så var ham min nabo der. Jeg ved ikke, hvad der går af ham. Men lige pludselig begyndte han at parkere sådan, der blev helt vildt skrå i den, nærmest som om man bare kaster bilen ind, så den kommer sådan over i min halvdel med snuden af bilen, ikke? Så du ikke kan komme ind og ud? Jo, det kunne jeg godt, men du ved, det blev irriterende, fordi så lige pludselig, når jeg skulle bakke ind med bilen, så skulle jeg koncentrere mig lidt ekstra meget, fordi han holdt der fyldt helt vildt meget, det var slet ikke nødvendigt. Nej, og hvem gider koncentrere sig, når man kører? Nej, men du ved, når man nu har meget plads, så er det jo også irriterende, at man lige pludselig nærmest ingen plads har, bare fordi der er en, der bare kaster bilen ind, ikke? Ja, jo. Men så gør jeg jo det, at jeg skrev en pæn sæl til ham, hvor jeg forklarer situationen, om han godt kunne begynde at holde med lige, så han ikke kommer over min side. Ja. Og så skrev det på en pæn måde, og en smiley, og sådan lidt, du ved, ikke også? Og så satte den i forhånden. Men uheldigvis, så var, skulle man ikke bruge bilen i 3 dage, så den holdt bare stadigvæk, og følte det vildt. Men så efter 3. dag, så fik han åbenbart læst selv, og nu holder han helt fint. Nej, det er godt. Det er godt, så, Så det har hjulpet lidt. Ja. Så det kan man godt gøre. Det kan man godt gøre, og så håber jeg, at dem, der parkerer i min gade, de ser det her. Ja, det kunne være en fordel. Det er en opfordring, og nu er det for sent, men jeg kunne da godt prøve at sige det på en pæn måde også. Fordi når du har sagt det på en dårlig måde. Ikke så pænt. Vil I ikke nok prøve at tage hensyn til, at der er andre bilister, der også gerne vil have en plads i gaden? Ja. Ja. Sådan. Godt. Jamen, så er budskabet ude. Skal vi lige slutte af med at vinke til seerne? Kan I hygge det ude? Hej hej. Hej hej. Simple anyway.